Jeg tror, man har brug for at tilgive, fordi der i tilgivelsen er sådan et potentiale for at blive sat fri. I det øjeblik, man tilgiver, betyder det jo ikke, at man synes, at det, den anden har gjort, er i orden. Eller det, livet har budt en, er i orden. Det betyder, at man får frigjort et potentiale til at koncentrere sig om at leve, i stedet for at blive ved med at kredse om den der uretfærdighed eller fortrædelse, som er grunden til, at det er en god idé at tilgive.